Der stod i skoven, højt på skrænten ved den åbne strand, sådan et rigtig gammelt egetræ. Det var netop 365. 20 år, men den lange tid var for træet ikke mere end lige så mange døgn for os mennesker. Vi våger om dagen, sover om natten og har der vores drømme. Med træet er det anderledes. Træet er vågent i de tre årstider. Først mod vinteren har det sin søvn. Vinteren er det tid. Den er det nat efter den lange dag, som kaldes forår, sommer og høst. Mange varm sommerdag havde døgnfluen danset rundt om dets krone, levet, svævet og følt sig lykkelig, og hvilede der den lille skabning et øjeblik i stille lyksalighed på et af de store, friske egeblade, så sagde træet altid, Lille stakkel, kun en eneste dag er hele dit liv, hvor kort dog, det er så sørgeligt. Sørgeligt, svarede der altid døgnfluen. Hvad mener du der med? Alt er jo så mageløst lyst, så varmt og dejligt, og jeg er så glad. Men kun en dag, og så er jeg alt forbi. Forbi, sagde døgnfluen. Hvad er forbi? Er også du forbi? Nej, jeg lever måske tusinder af dine dage, og min dag er hele årstider. Det er noget så langt, du slet ikke kan udregne det. Nej, for jeg forstår dig ikke. Du har tusinder af mine dage, men jeg har tusinder af øjeblikke til at være glad og lykkelig i. Holder al denne verdens dejlighed op, når du dør? Nej, sagde træet. Den bliver vist ved længere, uendelig længere, end jeg kan tænke det. Men så har vi jo lige meget. Kun er vi regner forskelligt. Og døgnfluen dansede og svang sig i luften glædede sig ved sine fine, kunstige vinger, deres flor og fløjl, glædede sig i den varme luft, der var så krydret med duft fra kløvermarken og fra gærets vilde roser, hylder og kaprifolier, ikke at tale om skovmærker, kodriver og vilde krussemønter. Der var en duft så stærk, at døgnfluen troede at have en lille rus af den. Dagen var lang og dejlig, fuld af glæde og sød fornemmelse, og når så solen sank, følte altid den lille flue sig så behageligt træt af al den lystighed. Vingen ville ikke længere bære den, og ganske sagte gled den ned på det bløde, gyngende græsstrå, hun nikkede med hovedet, som den kan nikke, og sov ind så gladelig. Det var døden. Stakkels lille døgnflue, sagde I, i træet. Det var dog alt for kort et liv. Og hver sommerdag gentog sig samme dans, samme tale, svar og hensorgen, det gentog sig i hele slægter af døgnfluer, og alle var de lige lykkelige, lige glade. Egetræet stod vågen sin forårsmorgen, sommermiddag og efterårsaften. Nu var det snart mod sovetid, dets nat, vinteren ville komme. Allerede sang stormene, godnat, godnat, der faldt et blad, der faldt et blad, vi plukker, vi plukker, Se til, at du kan sove. Vi synger dig i søvn, vi rusker dig i søvn. Men ikke sandt, det gør godt i de gamle grene, de knager, der ved at bare fornøjelse. Sov sødt, sov sødt. Det er din 365. tyvende nat. Egentlig er du kun en års unge. Sov sødt. Skyen drysser sne, det bliver et helt lagen, et lunt sengetæppe om dine fødder. Sov sødt og drøm behageligt. Og egetræet stod afklædt alt sit løv for at gå til ro hele den lange vinter, og i den at drømme mange drømme altid noget oplevet, ligesom i menneskenes drømme. Det havde også engang været lille. Ja, et æren havde været dets vugge. Efter menneskeregning levede det nu i et fjerde århundrede. Det var det største og ypperste træ i skoven, med sin krone ravede det højt over alle de andre træer og blev set langt ude fra søen, var skibsmærke. Det tænkte slet ikke på, hvor mange øjne, der søgte det. Højt op i dets grønne krone byggede skovduerne, og gøen kukkede der, og i efteråret, når bladene så ud som hamrede koverplader, kom trækfuglen og hvilede der, før de fløj hen over søen. Men nu var det vinter. Træet stod bladløst. Man kunne ret se, hvor bugtet og krogede grenene strakte sig. Kraver og alger kom og satte sig skiftevis der og talte om de strenge tider, som begyndte, og hvor svært det var at få føden om vinteren. Det var just den hellige juletid, der drømte træet sin dejligste drøm. Den skal vi høre. Træet havde tydeligt en fornemmelse af, at det var en festlig tid. Det syntes at høre rundt om alle kirkeklokker ringe, og dertil var det som på en dejlig sommerdag, mildt og varmt. Det bredte ud så frisk og grønt sin mægtige krone. Solstrålerne spillede mellem blade og grene. Luften var fyldt med duft af urter og buske brode sommerfugleleje lege tage fat, og døgnflyverne dansede, som var alt kun til for, at de skulle danse og fornøje sig. Alt, hvad træet igennem åringer havde oplevet og set omkring sig, drog forbi som i et helt festoptog. Det så for gammel tid og fruer til hest. Med fjer i hatten og med falk på hånden ride gennem skoven, jagthornet lød og hundene halsede, det så fjendtlige soldater i blanke våben og brode klæder med spyd og hellebarter, slå telt op og atter tage det ned. Vagtilden blussede, og der blev sunget og sovet under træets udstrakte grene. Det så kæreste folk i stille lykke møde sig i måneskin og skære deres navne, det første bogstav, ind i den grågrønne bark. Sitter og Eolsharpe var engang Ja, der lå åringer imellem, hængt op i ens grene af rejsende, mundre svinde. Nu hang de der igen, nu klang de der igen så yndeligt. Skovduerne kurrede, som ville de fortælle, hvad træet følte derved, og gøen kukkede, hvor mange sommerdag det skulle leve. Der var det, som om en ny livsstrømning rislede det lige ned i de mindste rødder og op i de højeste ravende grene, lige ud i bladene. Træet følte, at det strakte sig derved. Ja, det fornam med rødderne, hvorledes der også nede i jorden var liv og varme. Det fornam sin styrke tæt til. Det voksede højere og højere. Stammen skød op. Der var ingen stillestående. Den voksede mere og altid mere. Kronen blev fyldig og bredte sig, løftede sig. Og alt som træet voksede, voksede også dets velværen. Dets lyksaliggørende længsel efter altid at nå højere, lige op til den lysende varme sol. Allerede var det vokset højt op over skyerne, der som mørke trækfugle eller store hvide svaneflokke drog hen under det. Og hver der træets blade kunne se, som havde det øjne at se med. Stjernerne blev synlige ved dagen så store og blanke. Hver af dem blinkede som et par øjne, som milde så klare. De mindede om kendte, kærlige øjne, barneøjne, kæreste folks øjne, når de mødtes under træet. Det var et livsaligt øjeblik, så frydefuldt. Og dog, i al den fryd fornam en længsel og lyst efter, at alle de andre skovens træer dernede, alle buske, urter og blomster måtte kunne løfte sig med, føle og fornemme denne glans og glæde. Det mægtige egetræ i al sin herlighedsdrøm var ikke fuldt lykkeligt, uden at have dem med alle, små og store. Og denne følelse bævede igennem grene og blade så inderligt, så stærkt som i et menneskes bryst. Træets krone bevægede sig, som om det søgte og savnede. Det så tilbage, og der fornam det duft af skovmærker, og snart endnu stærkere duft af kaprifolier og violer. Det troede at kunne høre gøen svare sig. Jeg gennem skyerne pippede frem skovens grønne toppe. Det så under sig, at de andre træer vokse og løfte sig som det. Buske og urter skød højt i vejret. Enkelte rev sig løs med rod og fløj hurtigere. Birken var snarest. Som en hvid lynstråle knitrede den slanke stamme opad. Grenene bølgede som grønne florfaner. Den hele skovnatur, selv det brunfierede rør, voksede med, og fuglene fulgte med og sang. Og på strået, der som et langt grønt silkebånd løst flagret og fløj, sad græshoppen og spillede med vingen på sit skinnepen. Oldenborene brummede og bierne summede. Hver fugl sang med sit næb. Alt var sang og glæde lige inde i himlen. Men den lille blå blomst ved vandet, den skulle også med, sagde e-træet. Og den røde klokkeblomst, og den lille gåseurt. Ja, e en ville have dem alle sammen med. Vi er med, vi er med, sang og klang det. Med de smukke skovmærker fra forrige sommer, og året forud var her et flor af liljekonvalder, og det vilde æbletræ, hvor stod det dejligt. Og al den skovpragt i åringer, i mange åringer, havde den dog levet og blevet til nu. Så havde den dog også kunne være med. Vi er med. Vi er med, sang og klangte endnu højere oppe. Det syntes, som om de var fløjet foran. Nej, det er alt for utroligt dejligt, jublede den gamle I. Jeg har dem alle sammen, små og store, ikke en er glemt. Hvor er dog al den lyksalighed mulig og tænkelig? I Guds himmel er den mulig og tænkelig, klangte. Og træet, der altid voksede, fornærmede dets rødder, og løsnede sig fra jorden. Det er nu det allerbedste, sagde træet. Nu holder ingen bånd mig. Jeg kan flyve op til det allerhøjeste i lys og glans, og alle kære har jeg med. Små og store, alle med. Alle! Det var egetræets drøm. Og mens det drømte, gik en voldsom storm hen over Havreland i den hellige julenat. Søen væltede tunge bølger mod stranden, træet knagede, bragede og rykkedes op med rod. Netop i dette de drømte, at dets rødder løsnede sig. Det faldt. Dets 365. 20 år var nu som en dag for døgnfluen. Julemorgen, da solen kom frem, havde stormen lagt sig. Alle kirkeklokker ringede festligt, og for hver skorsten, selv den mindste på husmandens tag, løftede sig røgen blålig, som fra aldret ved druidens fest, takkens og for røg. Søen blev mere og mere stille, og på et stort fartøj derude, der i natten havde vel overstået det hårde vejr, hejsedes nu alle flag julefestligt og smukt. Træet er borte, det gamle egetræ, vort mærke på landet, sagde søfolkene. Det er faldet i denne stormnat. Hvem skal kunne erstatte det? Det kan ingen. Så den tale, kort men velment, fik træet, der lå udstrakt på snedtæppet ved stranden. Og henover det klang salmesang fra skibet. Sangen om julens glæde og menneskenes sjæls frelse i Kristus og det evige liv. Syng højt i sky, Guds kirkeflok. Halleluja, nu har vi nok. Den fryd er uden lige. Halleluja, halleluja. Så lød den gamle salme. Og hver der ude på skibet løftedes på sin vis ved den og bønden, ret som det gamle træ løftede sig i sin sidste, sin dejligste drøm, julenat.